Hyggefis elsker jordbær, og nu kan du få en Beautiful skoletaske, penalhus, bæltetaske eller endda et tabletcover med det helt nye design. Find det og meget andet på bedunner.dk. Åh nej, jeg har da i hvert fald glemt at hente mit pet fra Dark Matter børnehaven herovre. Du skulle kun have været der i 5 dage, og nu er du blevet til sådan en lyserød en. Okay, lad os lige hente den. Prøv lige at se, hvad jeg har fået her. Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbage til Pet Simulator X, hvor vi i dag skal kigge på den nye juleopdatering og se, hvad jeg ellers har lavet i mellemtiden. Jeg kan nemlig love jer for, at jeg har spillet rigtig meget. Jeg har også fået nogle sindssygt vilde pets foræret, og det skal vi da i hvert fald også kigge på. Til at starte med, så vil jeg så gerne lige kigge på den her Empyrean Snake. Og som jeg havde forudset, så kan jeg jo ikke rigtig bruge det til noget, vel? Den har 67,5 millioner, og som I kan se, så har jeg fået nogle ret sindssyge pets siden sidst. Det er nemlig sådan, at Freja, som er kanalmedlem, og hendes nevø, de spurgte, om jeg ville have nogle pets. Og det takkede jeg altså ja til, fordi de var bedre end dem, jeg havde i forvejen. Og på det tidspunkt, der sad jeg en lille smule fast, må jeg indrømme. Jeg fik lidt forskelligt, men jeg har for eksempel fået den her M2 Prototype, som er en mythical. Den har royalty. Den bruger jeg rigtig meget her til juleopdateringen, faktisk. Så har jeg også fået 3 af de her, der har 110 milliarder. Den her hedder Freja, den hedder Emil, den her hedder også Emil. Det gjorde den her i øvrigt også. Også bare nogle virkelig fede mythical pets, altså de er vildt sindssyge. Men hvad der er endnu mere sindssygt, det er altså denne her. 311 milliarder. Den hedder også Emil. Den kan jeg faktisk ret godt lide, fordi den har den der magnet enchant, som gør, at den samler orbs op for mig. Og for nogle virker det måske lidt ligegyldigt, men jeg kan godt lide bare sådan at sætte mine pets sådan rundt omkring, og så måske helst aldrig komme tilbage. Og så er det bare rart, at den gør det selv. Men som vi kan se her, der er altså kommet et nyt juleevent med nye pets og nye æg, og det hele er simpelthen ganske fantastisk. Det er også begyndt at sne. Jeg elsker, når det sner. Og udover det, så spawner der altså også nogle kagehuse rundt omkring. Og de giver masser af den her currency, som vi skal bruge til at købe de nye æg. Jeg ved, der er spawnet sådan et hus helt nede i den anden ende, og det skal vi også lige ned og hapse. Men jeg vil også gerne vise jer, at jeg har købt en bank. Det kostede 7,5 millioner, og jeg følte mig simpelthen så skammet. Fordi jeg ville jo gerne have det sådan, så jeg kunne få flere og flere diamonds. Men for at kunne få renter af de diamonds, man har sat ind, så skulle man have en tier 2. Og det kostede, ja, hvor var det, 40 millioner diamanter eller sådan noget. Jeg havde slet ikke den slags penge. Men så brugte jeg Robux i stedet for. Men jeg ved ikke lige, om jeg nogensinde har lyst til at opgradere til tier 3. Det kan godt være, at jeg ved det på et tidspunkt, hvis jeg får spillet rigtig meget. Men lige nu, der har jeg mig, og så har jeg Skyggefis. Og der er ikke andre, der skal ind her. Og så kan jeg trykke her. Og så har jeg altså lige fået 9.000 diamanter. Om 24 timer, så kan jeg hente 9.000 mere. Medmindre jeg sætter flere diamanter ind. Nu vil jeg løbe ned i den anden ende. Jeg vil også lige hapse den der gave på vejen. De er altså også rigtig gode. Og så skal vi finde det der gingerbread house. Det hedder faktisk en chest. Det er faktisk slet ikke et hus, men det ligner jo et hus. Jeg har lært siden sidst, at når man skal smadre sådan nogle her ting, så giver det faktisk mest mening, hvis petsene de er ret lang tid om at smadre dem. Fordi hvis de bare spiser den med det samme, så får man næsten ikke noget ud af det. Der er næsten ikke nogen af de der godteposer med masser af penge i, som vi gerne vil have. Så jeg har taget 3, hvor det lige passer, at de er super gode. Den her, fordi den har royalty, så får den flere diamanter. Og så har jeg valgt denne her, fordi den giver 100% rewards, og jeg går ud fra, at det betyder bare alle ting, som den dropper. Og så har jeg valgt denne her, fordi den har større chancer for at få en bonus. Og når vi så skal ned til den der gingerbread chest, som er helt nede i den anden ende, så plejer jeg også at tage en af dem her, der har 110. Og det bliver så den, der har royalty også, tror jeg. Eller også er det den, der spawner diamonds. Det er sådan lidt forskelligt, tror jeg. Oj, så er de færdige. Ikke fordi det er verdens største udbytte her, men det ser da ret godt ud. Gør det ikke det? Der er endda også kommet sådan nogle blå poser, hvor der er de her kagepoter. Det er faktisk kagepoter. Jeg skulle lige til at rette det til kagemænd, men det er overhovedet ikke kagemænd. Det er bare kagepoter. Det var en pæn portion penge, der var i det her. Jeg glæder mig helt vildt meget til, at vi skal over og bruge dem her. Jeg har farmet siden i går aftes, hvor opdateringen den kom ud. Se lige, hvad der står her. Ja, det er lige den, vi skal bruge. Grunden til, at jeg er på en privat server, det er fordi, ellers så var den sikkert allerede væk. Når man er på privat server, så har man alting for sig selv. Hvilket er lækkert. Nå, hvad skal vi tage? Skal vi tage den, der hedder Charm? Yes. Så har vi de her 3 pets, som skal hjælpe mig med at smadre det her hus. Åh ja, jeg plejer jo også at tage en af dem her. Jeg kan bare ikke lige huske hvilken, men det bliver sikkert den der. Det går en lille smule stærkt i forhold til, hvad jeg godt kan lide, men
Lad os håbe, at vi får lidt ud af det alligevel. Noget andet ved den her opdatering, det er, at julemanden bare kommer forbi en gang imellem. Eller, der står faktisk julepoten, hvis vi skal oversætte det. Og det er lækkert, fordi så får man en hel masse diamanter og en masse boosts, tror jeg også, man får. Hvor mange har jeg lige nu af forskellige boosts? Jeg har 52 triple damage. Jeg har 30 triple coins. Dem brugte jeg ellers rigtig mange af for et par dage siden. Så har jeg 45 super lucky og 22 ultra lucky. Det er slet ikke dumt. Dem skal jeg så huske at poppe, når vi skal over og klække æg. Det er jeg nødt til. Sådan. Ej, prøv lige at se. Der er også en stor grøn gave i. Ej, det er altså lidt lækkert det her, ikke? Der var 766.000 i den der gave, og så også noget af det, der lå ved siden af. Det var altså ret mange af de der gingerbrødspoter. Så det er jo lækkert. Nu har vi kigget på de ting, der var lige at snakke om her. Nu tror jeg, vi skal videre til den der juleverden. Og jeg kom faktisk lige i tanke om, der er noget, jeg har ventet med at gøre til i dag, som jeg gerne lige vil ordne først, fordi ellers er jeg bange for at glemme det. Jeg vil gerne lige vente med at åbne den her, og jeg synes bare, de første 2,5 milliarder, de tog milliardår, bogstaveligt talt. Men de næste, de er bare kommet. Jeg har bare stået inde ved den der store steampunk-kiste. Så den der, den skal vi lige låse op for. Øj, den er flot. Skal vi lige prøve at tage alle vores bedste pets på? By the way, der er også kommet noget med den her opdatering. Det er, at man kan sige no pets. Det har jeg virkelig manglet. Det er jeg så glad for. Wow. Den er sindssygt svær, den her kiste. Det får vi sikkert glæde af på et tidspunkt. Nå, det var juleverdenen. Og ved I hvad, jeg har allerede brugt kanonen, så vi kan faktisk bare teleportere os dertil. Prøv lige at se. Her, der kan vi tjekke, hvor mange pets vi har. Jeg har faktisk rimelig mange efterhånden. Eller har haft i hvert fald. Og det er simpelthen fordi, jeg har bare stået og klækket æg i sindssygt lang tid, indtil jeg har været sikker på, at jeg har haft alle de første i de første æg, der var over i starten. Jeg er slet ikke færdig med den rejse. Jeg kan sagtens få mange flere. Og det betyder altså nu, at jeg har plads til 9 pets i stedet for 8. Og hvad er det her for noget? En slæde? Den kommer meget snart, står der. Tror I det er ligesom sådan et hoverboard her, og så kan man bare få en slæde i stedet for? Det kunne være det fedeste. Det vil jeg vildt gerne. Men herovre, der er et jolly egg, og det findes både i en normal form og i guldform. Og der kan man få en kat med nissehue, eller en hund med nissehue, eller en drage med nissehue. Så er der sådan en det er en anden slags drage eller sådan noget, ikke? Og så er der et candy cane pit. Den ser ud til at være rimelig sjælden. Ja, af min arm. Og de får så også i guld. Herover der er sådan nogle gingerbread pits. Og så er der en lille chance for at få et rensdyr med klokker. Men en endnu mindre chance for at få Rudolf, fordi den har rød næse, ikke? De findes også i guld. Så er der herover. Det var gingerbread æg i øvrigt. Og det her, det er juletræs æg. Der er der sådan et lille rensdyr der, og så er der en lille sur fugl. Så er der en lille alf. En ishund. Altså, jeg ved ikke, hvad de hedder. Jeg siger bare, hvad jeg synes, de ligner, ikke? Og så noget, det ligner en engel, engeldådyr og engeldådyrdrag og en mus med julemandstøj på. De får så også i guld. Og så er der et spændende æg herover. Ægget er mange gaver. Så der er mulighed for at få alle dem, som er mythic i alle dem her, eller hvad. Og så er der sådan en kæmpe stor kat med nissehu på. Men 8 ud af 10 gange, der får du altså bare sådan en lille alf der, så dem forudser jeg, dem kommer der til at være rigtig mange af i spillet. Jamen altså, jeg vil jo gerne have det hele, men hvor starter vi lige? Jeg tror ikke umiddelbart, at jeg vil købe guldæggene, fordi jeg har også lært, at man kan jo bare tage sine almindelige pets og gøre dem guld. Og de er jo så meget dyrere end de andre, og det er faktisk nogle af jer, der har skrevet det til mig. Ej, jeg har lyst til at prøve at tage sådan en her, og så se om vi lige kan få en sej ind i første forsøg. Fordi det kan vi da helt sikkert. Selvfølgelig, vi køber en, ikke? Og så skal vi lige se, om vi kan få en sej ind. Ja, vi fik så den, som der var 80% chance for at få. Hvilket er fair. Du er glimrende. Du er meget sød. Altså, det her æg, det virker sådan som det sejeste, synes jeg. Men der er også bare 65% chance for at få den der. Vi køber lige 3 på en gang, ikke? Så kan vi lige se, om vi kan få noget andet end den. Hey, vi har fået en kanariefugl. Så det var de 2 dårligste slags, vi har fået der. Altså, det kan man jo blive ved med for evigt. Skal vi også lige prøve at tage 3 af dem her? Jeg har simpelthen fået... Okay, jeg troede faktisk, det var 3 ens, men det var de slet ikke. De ligner bare hinanden. Der er 2 katte og en corgi. I er søde. Altså, de er faktisk pænt gode, de her pets.
Det er jo ikke, fordi de er helt skrald. Det var da i hvert fald nogen, som jeg var blevet sindssygt glad for i første episode, eller anden episode, eller tredje episode. Så er der denne her. Det skal vi også prøve at se, om vi kan få noget sejt her. Nej, vi har fået 3 hunde. Hvad kan man bruge 3 hunde til? Oh my god. Der er 49% chance for de her 2. Ja. Jeg forestiller mig faktisk lidt, at der, jeg har lyst til at lægge flest af mine penge, at det er herovre. Fordi, altså, hvis jeg køber rigtig mange, så kommer vi jo hurtigt ud over de 80%. Men stadig. Det er bare en rigtig høj procent af chance for, at man får den. Lad os lige prøve at købe 3 af dem her. Det var de samme. Og det er jeg sikker på, at det også er næste gang. Ja. Jeg har fået Legendary Rudolf. Yes. Prøv lige at se, der er en Rudolf der. Du er glimrende. Det er du jo. Skal vi prøve igen? Vi prøver lige igen, ikke? Skal vi lige se, om vi kan være heldige 2 gange? Ja. Okay, så en gang uheldig, og så en gang heldig, så prøver vi ligesom at tage sådan et mønster. Mønstret er brudt, mener. Mønstret er simpelthen brudt. Nå, det var også fint. Jeg fik en Rudolf. Den er sød. Sød og dejlig, ikke? Men spørgsmålet er, hvor jeg skal bruge resten af mine penge. Og der kommer ham der, den der traveling merchant, og jeg har fundet ud af, at jeg kan ikke bruge ham til en hyldende fis. Så vi behøver slet ikke kigge på ham. Ej, der er spawnet en gingerbread chest. Den skal vi helt sikkert ud at have. Så kan vi lige tænke over, hvilke af de her æg, vi skal have i mellemtiden, ikke? Jeg vil gerne have så mange pets som muligt, så derfor så kan det godt være, at vi lige skal kigge lidt på de andre æg også. Jeg har 184 forskellige slags pets nu. Det er 20% af alle dem, man kan få. Jeg skal op og have 250, fordi så kan jeg vist have et pet mere på mig eller noget. Ja, det står der. Og det vil jeg gerne. Fordi ellers så koster det så forfærdeligt mange Robux. Og jeg har allerede brugt alt for mange Robux på det her spil. Men nu hvor vi er i gang, så tror jeg faktisk gerne, jeg vil købe den her plus 100 pet storage. Yes. Så har jeg købt denne her egg opening skip, og jeg ved ikke rigtig, hvordan den fungerer. Så har jeg købt teleporter, det har vi vist længe. Så er der hoverboardet. Så har jeg købt VIP, jeg har købt triple eggs, jeg har købt 8 pets equipped. Og det er jo faktisk ret mange Robux allerede. Ej, prøv at se, der er kommet nye pets her. Jeg synes, den er virkelig flot. Men det ville ikke være mit bedste pet, hvis det var, jeg købte, og det koster alligevel 5.000 Robux. Så der siger vi nej tak, og så tager vi lige hen i Tech World og lige får smadret den der gingerbread kiste, ikke også? Ej, det er typisk. Så er den helt hen i starten, når jeg vælger at teleportere til midten. Typisk. Jeg kunne jo prøve at tage et af mine regnbuepets her og prøve at gøre det til Dark Matter Pet. Skal det være Freja eller Emil eller Emil? Jeg tror, det bliver denne her, der hedder Freja, fordi den er rimelig buff i forvejen. Så jeg tror, vi... kan jeg lave flere på en gang? Det kan jeg godt. Så tager det meget kortere tid. Ej, det kan vi godt. Der er ikke nogen dårlige ting ved at gøre det til Dark Matter Pet, vel? Det tror jeg ikke. Vi prøver. De skal være super gode. Nej, men så har jeg jo mistet dem indtil da. Jeg kommer til at savne dem i hele en dag. Nå, lad os bare tage alle de pets, vi er på nu, og så gå i gang med at åbne den her. Se, nu er jeg jo der, hvor jeg synes, det tager lidt lang tid, og så vil jeg jo have brugt en af dem, som jeg lige har sendt afsted i børnehaven der, ikke? Så tager vi bare den her, vores allerbedste pet. Okay, det er stadig ikke sådan insta-smash. Det tager stadig noget tid, men ikke så lang tid. Sådan der, masser af gingerbreadspoter. Ja, hvad fik vi der? Cirka 2 millioner. Kan det passe? Det var ret meget. Ej, jeg kunne altså virkelig godt tænke mig sådan en stor kat der. Det kunne have været mega cool. Men den er nok rimelig sjældent, kan jeg forestille mig. Lad os prøve at købe en hel masse af de her æg til 20.000. Altså, der er rimelig stor chance for at få hunden og katte, ikke? Yes. Men hvis vi kan få noget andet, så kan det være fedt. Der er ikke andet end hunde og katte. Rodos. Ej. Og det er sådan, der fungerer. Man skal bare klikke, og så skipper man. Woohoo! Altså, hvis vi bare kan få noget... Altså, en anden ting end de der hunde og katte, så kunne det være ret lækkert. Yes! Infestive Dragon! 2% chance. Sådan. Så er det videre til næste æg, fornemmer jeg. Så er der denne her. Der har vi jo en Rudolf. Eller, nej, vent, var det... Nej, det var den, der var derovre. Men er det den samme? Nej, den her, det er den rigtige Rudolf. Det er den der. Men et almindeligt rensdyr med bjæller på, det kunne også være glimrende. Hvis vi får en Rudolf igen, så føler jeg altså lidt det nederen og spildt. Vi har fået en cookie mus. Nå, den er sød.
Men nu har vi fået en anden ud af det her æg, så jeg overvejer lidt, om vi skal over have et par stykker af dem her. Der vil vi jo helst ikke have den der elf der, vel? Fordi dem har vi lige fået en milliard af derovre. Men der er også mange sjældne i den her, men der er også rigtig mange dårdyr. Hold da op, der er mange dårdyr. Huha, det vælter med dårdyr. Er vi snart færdige med dårdyrene? Ja, ja. To af de der gule fugle, som er røde. Det er rødkælke eller sådan noget, ikke? Hold da op, dem er der mange af. Skulle vi aldrig have noget andet? Nej, det føles ikke, som om vi skulle have noget andet end det. Lidt trist. Ej, kom nu, vi kan godt lide en, ikke? Vi kan godt lide en. Vi fortsætter bare. Intet problem. Oh my god, jeg er næsten lige ved at løbe tør. Ej, nu skal vi ikke have flere af dem. Nu går vi lige over, og så køber vi dem her igen, fordi vi har næsten ikke flere af dem her tilbage. Så, flere hunde og katte. Hvor lækkert. Vi har lige råd til en omgang mere. Lad os se, hvad der er i den. Der var masser af hunde og katte. Nå, ja. Det var så det. Vi har råd til at købe et af de her æg. Lad os gøre det. Bare fordi vi kan. Skal lige vise, vi har råd, ikke? Der var der godt nok en lille hund. Så nu har jeg 187 pets. Okay, men det var faktisk ret lækkert, det her. Det er også dejligt, at jeg har plads til lidt flere pets nu. Jeg kunne også godt forestille mig, at jeg køber den der med 400 på et tidspunkt. Jeg har også gjort meget det der med, at jeg bare sletter dem automatisk. Men kunne det ikke være fedt, hvis der var nogen, der kunne bruge nogle af de her pets? Ved I hvad? Jeg tænker, vi tager ud på en offentlig server, og så ser vi, om der er nogen, der kan bruge nogle af dem her. What? Der er virkelig sket det sindssyge, at jeg er landet på en server, hvor jeg ikke ligger i bunden. Hvad foregår der? Ej, hvor sindssygt. Vi skal ud og finde nogle af alle de der mennesker. Vi starter med hende her. Hun kan få et par stykker hver. Hvorfor sker der ikke noget, når jeg klikker? Så klikker vi bare på lidt forskellige, så hun har alle de her jul... Hallo? Hvorfor vil du ikke have dem? Altså, hun ville tydeligvis ikke have juledyr. Så prøver vi igen, bare med en anden den her gang. Så giver vi lidt ekstra væk. Okay, den her person har åbenbart ret mange ting. Ved du hvad, du får dem bare. Sådan. There you go. Christmas animals for you. Dumme dyr. Må jeg få gratis pets? Dine pets er bedre end mine. Eller er de? Det ved jeg ikke. Hvad var det? Dumme dyr? Dumme dyr er der. Du kan kun trade, hvis... Hallo, du har lukket for trades, der ikke er for venner. Dumme dyr er tydeligvis dansker. Og Silas også. Det kan være, Silas han har gjort sådan, så man kan trade med ham. Ej, der er han ikke. Det kunne være, jeg selv skulle sætte min trading til, sådan, så alle bare kan trade mig. Sådan, han har sendt mig en trade request. Ved du hvad, du får et par stykker af dem der. To af dem, to af dem, to af dem. To af dem. Ej, jeg kan ikke kende forskel på dem her. Sådan der. Så er der juledyr til dig. Ej, det er en sød en. Den er da mega cute. Tak, mand. Så er der to af dem til dig, to af dem til dig, to af dem. Gud, de har ikke lige mange HP. Eller pet power. Vi prøver at gøre det nogenlunde lige. Var det ikke sådan, det var? Jeg føler, det var sådan, det var. En Grim Reaper, den var sød. Men vi siger bare, okay alligevel, du behøver ikke give mig noget. Han bad trods alt om gratis pets. Nå, en alien axolotl. Der er altså virkelig mange søde pets i det her spil. Men umiddelbart, så er den jo lidt bedre end det, som jeg har sendt, bortset fra, at der er flere af dem her. Og den her, den var meget bedre, så den var overhovedet ikke gratis. Det var mig, der fik en god trade der. Det går ikke så godt, det der med at give ting væk gratis. Åh nej, du havde ikke plads. Nå, han vil have mig til at gøre sådan, så... Okay, han vil have mig til at fjerne dem alle sammen. Han vil give mig den gratis. Men det var mig, der kom her for at give gratis pets, jo. Det er sødt. Det er sødt, altså. Så er jeg lige hoppet tilbage på en privat server igen. Der var lige pludselig rigtig mange mennesker. Men det kan da godt være, at jeg gik ud for at give nogle gratis pets væk. Men jeg har da også fået nogle nuttede dyr. Prøv lige at se den der. Og prøv lige at se den der. De er da lidt cute. Det er dem, der sidder for os her. Så skal vi da i hvert fald lige kalde denne her for Silas. Og så kalder vi denne her for Dumme Dyr. Et super brugernavn, du har valgt dig. Så nu har vi Silas og Dumme Dyr med på holdet. Som jeg snakkede om tidligere, så har jeg jo været henne og klække alle de her æg, sådan så jeg har alle dem, der er i alle de her æg. Alle dem her. Alle dem her. Og alle dem her. Og ved du hvad, vi er ikke færdige. Men jeg kan faktisk ikke helt huske, hvor vi stoppede. Jeg har vist også alle dem her. Og nej, det har jeg ikke, for jeg har ikke snemanden. Jeg er ret sikker på, at jeg ikke har den der snemand, så det var nok her, jeg stoppede. Men det kunne jeg jo arbejde lidt på et tidspunkt. Jeg så i øvrigt også, at der var et achievement for at låse op for det her trading, halløjsa. Så der er tre af dem der, og jeg ved ikke helt, hvad det betyder, men jeg tænker, at vi kan gøre det. Det koster... Er der forskel på prisen?
Men så den her, det er 100.000 diamanter. Hvad er det så indtil? Jeg troede, de begge to var til Trading Plaza. Nå, så er det 1 million her. Jamen, jeg går lige ned og henter lidt diamanter i banken, ikke? Vi skal lige låse op for den. Så siger vi lige 200.000. Ja, tak. Så kan vi bare lige låse op for den, bare lige for at få det der achievement, ikke? Fik vi det? Ej. Nå, jeg skal tage dig hen. Nå, jeg skal tage dig hen. Ja, der er forskel. Nøj, der er mange mennesker herhen. Ej, jeg troede lige, jeg var på en privat server. Men jeg fik 3 pet slots. Er det herinde, at jeg så har plads til flere? Fordi jeg tror da ikke, at det er, at man har flere pets ude. Det tror jeg ikke. Nej, det er samme antal som før. Hold da op, her har jeg aldrig været. Der er jo alle de her ting på én gang. Der er både et sted, man kan gå ind, hvis man er VIP, hvilket er lækkert. Det kan jeg så vente med i 28 minutter. Så kan man lave gyldne pets her. Man kan lave rainbow pets. Man kan få rank rewards. Man kan lave dark matter pets. Så er der den her maskine, hvor vi kan se, hvad for nogle dyr vi har. Vi kan fuse pets. Vi kan enchante pets. Der er en bank. Og så er der selvfølgelig diamond upgrades. Okay, fedt nok sted at have adgang til. Jeg har maxet dem alle sammen ud nu, så det er lækkert. Altså, hvad skriver folk om herinde? Selling? Åh nej, det er sådan en, der bare sidder og spammer. Det er typisk. Det ligner chatten i World of Warcraft. Det er simpelthen forfærdeligt. Nå, men jeg tror også, vi er færdige her. Ah, men nu er vi ude på offentlige server igen. Hvad, kunne man aldrig få lidt privatliv, eller hvad? Men det var altså det for i dag. Vi har fået kigget på den nye opdatering. Og så har jeg fået vist, hvad jeg har arbejdet på siden sidst. Og hentet mit første pet fra Dark Matter Børnehaven. Nu vil jeg hente de 3 andre i morgen, og jeg håber, de har det godt. Men jeg håber da selvfølgelig også, at du har det super godt, og at du har lyst til at smide videoen et like, hvis du godt kunne lide den. Og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Hej!